Den her, den bliver en smule galt det grønt. Hold da ferie. Sådan. Dagens nål går i dag til nogle kirkefolk. Det lyder mærkeligt, men prøv at tænke det her. Det er fordi Miley Cyrus, hun er i gang med sin turné, sin bangers tur. Og hun var i Houston for ikke så lang tid siden, og da hun var i Houston, der skulle hun videre til en koncert i New Orleans. Hun kører rundt i sådan en kæmpe turbus. Men lige pludselig, ud af ingenting, så går hendes turbus i flammer. Den går, altså, der går bare ind i den fuldstændig aldeles. Hele bussen bliver ødelagt. Den er færdig, så hun kunne ikke rigtig ens med den. Til at starte med, der troede Miley Cyrus, det tror måske stadigvæk, fordi hver eneste gang, hun holder en koncert, om det er i Houston eller New Orleans eller nogle andre steder i USA, så er der altid nogle bestemte mennesker, som dukker op til hendes koncerter. Og det er som regel nogle kristne folk, som går rigtig meget i kirke. De dukker op til hendes koncerter for at demonstrere, fordi de er imod den måde, hun klæder sig på og det budskab, hun spreder, og specielt også hendes sangtekster. Og de havde også holdt til uden foran hendes turbus. Nu siger folk, at det er åbenbart at dækkene, der er sprunget på bussen lige pludselig, mens den har stået stille, så er dækkene sprunget, og så er der gået ind i bussen. Men Miley Cyrus har også haft den tanke, at det muligvis kunne være, at det var de her kristne folk her, der prøvede at sabotere hendes turné, og så sat ind til hendes bil, eller hendes bus. Og hvis det passer, så vil jeg gerne have lov til at sige, det må man selvfølgelig ikke. Når man er kristen og kirkefolk, så tror det sådan noget med, at du skal ikke stjæle fra dine naboer. Du skal behandle alle mennesker, som du selv vil behandle. Så går man jo ikke ud og sætter ild til andre folks busser. Så hvis det er jer kirkefolk, som har været ude og sætte ild til Miley Cyrus' turbus, så er det meget fortjent, at jeg giver jer dagens nål.